Jeg hedder Carsten Winther Knudsen. Jeg går på levnedsmiddeluddannelsen her på Kold College. Jeg har blandt andet køkken jo. Så har jeg teori, sundhed, innovation. Det er småt, men alligevel så rummer det rigtig meget. At der er mange muligheder. Du kender næsten alle lærerne. Og du ved, hvad for nogle folk du skal gå til, hvis du mangler noget. Jeg havde taget en anden uddannelse før det her som bager. Og så spurgte min lærer mig, om jeg havde lyst til om jeg havde lyst til at være bager bagefter, og om jeg havde lyst til noget andet bagefter. Og så sagde jeg faktisk, at jeg altid drømte om at være kok. Så gav han mig et nummer på et sted, og der kom jeg at lære med det samme. Mit bedste fag, det er selvfølgelig i køkkenet. Det er der, man er. Det er der, det sker. Jeg har rigtig mange livretter, men stegt kalvelever med løg og bacon og kartofler. Dessert, der skal det være noget syrligt. Eller også sådan nogle syrlige sommerbær med noget fløde og noget sukker. Det er fint. Det er rigtig godt.